Jamen goddag. I den her video, der vil vi gerne forklare teorien bag det gyldne snit, også kendt som det græske symbol phi, og beregne konkrete talværdi. Hele teorien omkring det gyldne snit har afsæt i ideen om, at man kan tage et linjestykke og dele det op mest hensigtsmæssigt, nemlig på æstetik. Altså ikke lige i midten, men det der ser bedst ud. Så vi har taget det her linjestykke, delt det op i to dele. Det største linjestykke, eller del af linjestykket er A, og den mindste del er B. Det er det, vi har benævnt med. Det første vi gør, det er, at vi tager hele linjestykket. Det vil sige begge længder plusset sammen, divideret med det største længdestykke, og så sætter vi det lige med det største linjestykke divideret med det mindste linjestykke. For at det her det kan give mening, så skal variablerne have en helt konkret talværdi, for at det ligesom giver ligevægt. For at det giver mening, så forudsætter det også, at A divideret med B, det skal give 1,618 til slut, og det er det, vi ligesom gerne vil beregne os frem til her. Så det vi gør, det er, at vi benytter os af en række regneregler, og prøver ligesom at manipulere lidt med det her udtryk heroppe, så det er, at vi kan komme frem til en andengradsligning, og så derefter beregne diskriminanten, og bruge løsningsmodellen for en andengradsligning for at beregne løsningerne. Og ved at kigge på antal rødder. Så det første vi gør, det er, at vi ganger over kryds. Vi ganger B med A plus B og A med A for det her. Bagefter ophører vi så parentesen ved at gange ind parentesen. Bagefter tager vi hele det, udtrykket her på venstre side af lighedstegnet, minus så det med begge dele, eller begge sider af lighedstegnet. Det vi gør ved at opnå, eller det vi opnår ved det, det er, at vi har ingenting på den venstre side, og med det kan vi tilføje et 0, som bringer os tættere på en andengradsligning, som er det, vi gerne vil opnå. Bagefter så tager vi hvert led og dividerer det med B i andet. Og efter det, så har vi noget meget håndgribeligt. Vi har faktisk allerede en andengradsligning her. Og det den siger helt konkret, det er, at A divideret med B i andet minus divideret med B minus 1, det giver 0. Og det vi ligesom kan, trække ud af det, eller udtrække, det er, at vi kan se, at det her kan vi beskrive som, A divideret med B kan vi beskrive som x. Så altså x i andet minus x minus 1, det giver 0. Det er så det udsagn, vi bruger til at arbejde videre. Og nu bruger vi, her bruger vi prototypen for en andengradsligning til at, finde vores, her bruger vi prototypen af en andengradsligning for at finde værdien af de forskellige led, A, B og C. Her bruger vi prototypen for en andengradsligning for at finde A, B og C i de tre forskellige led, med henblik på at finde diskriminanten bagefter og helt løse andengradsligningen. Så A er 1, B er minus 1 og C er minus 1. Det man så kan gøre bagefter er at indsætte værdierne i formen for at finde diskriminanten, som er B i andet minus 4 gange A gange C. Så minus 1 sættes ind på B i andets plads, og sættes resten af variablerne ind, minus 4 her, og 1 og minus 1, får man 5. Og da værdien er over 0, eller vores diskriminant er over 0, betyder det, at der er
to løsninger. Ja, og her der bruger vi, her der har vi taget løsningsmodellen i brug for at finde svaret på angrebsligningen. Og løsningsmodellen den hedder x er lig med minus b plus kvadratroden af diskriminanten divideret med 2a. Vi indsætter værdierne, og først beregner vi med fortegnet minus her, og bagefter med plus, og så får vi to forskellige resultater. Vi er ikke interesseret i at arbejde med en negativ længde eller en negativ værdi, og derfor må svaret være 1,61803. Så det er vores endelige resultat.